Larsen ind 117. Der er sæk. Tømmeren, du på din seng. Men før man får lov til at komme ud og skyde med kanoner, så er der andre ting, der skal være på plads. Er du altid så ordentlig? Næsten aldrig. Hvordan kan det så være, at du er det nu? Man kan lige så godt lære først som sidst. I 10 måneder skal de bo her. 4 mand på hver stue. Og der er mange ting at holde styr på. Hvad for eksempel det her? Ja. Og jeg har ikke engang et båd. Aner det ikke. Det var et atropinsprøjtehylster, og så gik turen til depotet. Her var der uniformer til tykke og til tynde og til dem midt imellem. Selv hovederne var der forskel på. 58. 38. Her er det en gasmaske, der måles op til. Og endelig skulle man i trøjen. Hvornår skal du i byen i uniform? I byen i uniform? Det er jeg godt nok ikke tænkt over. Men det bliver nok i weekenden. Nu har du fået nogle nye støvler. Glæder du dig til at komme ud og marchere i dem? Det gør jeg helt sikkert. Det er min fritidsinteresse at marchere, så det gør jeg helt sikkert. Hvordan skal en rigtig super rekrut se ud? Ja, det var et godt spørgsmål. Jeg synes, du har set 100 af dem her i dag. Godt til venstre! Efter 3 uger på kasernen var de nye rekrutter i Skive i dag klar til at skyde med skarpt for første gang. Dagen startede, som alle andre dage starter her, med appel på gårdspladsen. Godt, det vi skal i dag, det er primært, det er indskydning af geværene med skarp, som foregår ude på skydebanen. Men før man kommer til skydebanen, er der en travtur på 5 kilometer, der skal overstås. Hvordan føles det at blive kommanderet rundt på den måde? Udmærket. Hvorfor er det udmærket? Ja, man skal lære det før eller siden. Hvorfor det? Sådan er det ved det danske forsvar. For de fleste varer turen en lille times tid. For andre er den lidt længere. Hvorfor føles I ikke med de andre? Vi er trådt ud, fordi det er for hårdt. Det er uventet at gå sådan her. Er du ikke i form? Nej, det er godt nok lidt. De kommende artillerister skal først igennem 2 måneders grunduddannelse. Her skal de lære førstehjælp, overlevelse, eksercits, skydning og i det hele taget blive klar til kamp. Først var der uddeling af bundstykker. Så skulle geværerne lades. Og til sidst faldt der ro over feltet, for et stykke tid i hvert fald. Hvad fanden laver de? Er det noget, de har bedt ham om? Så de godt forsikre, at det kan være nu. Hvordan gik det? Ikke særlig godt, tror jeg. Jeg bliver for nervøs, når han skyder med sidemand, så begynder jeg at ryste, hver gang han skyder, så mit gevær går helt til side, så kan jeg ikke. Hvorfor bliver man nervøs? Fordi det giver sådan et tryk i hovedet, synes jeg, så hans patroner kommer ud af den, der flyver lige over hovedet af mig, sådan ved siden af mig, så det kan jeg slet ikke styre sådan. Og mens nogle af rekrutterne skød, var der andre, der fordrev ventetiden. Og det foregik med lidt af hvert. TFF Jens! Kasernens populæreste mand mødte op ved middagstid. Hallo! Hvad har du i din madpakke? Det er ikke godt at vide. Hamburger. Kødpils. Rullepils. Chokolade. Det er der værd. Ja, der skal være noget at stå imod med, og der er stadigvæk 9 måneder og 1 uge tilbage. Klokken 3 om natten, området Hjelm Hede ved Flyndersø. Her møder vi rekrutterne fra første batteri på Skive Kaserne. En flod skal krydses. Det kan man gøre på et stormstang, en bro, der sættes sammen af flydende pontoner.
Hvor dybt er vandet her? Det er 1 meter og 94 stykker. Det var der ikke. Altså ikke, det er 1 meter og 60. Hvor skal I hen nu? Vi skal op over Hjelmhede, så skal vi op og stille gummibåd. Ja, giv mig lige redning. Nej, du skal sgu da ikke stikke af med den redningsvest. Ja. Jamen, undskyld. Hvad laver du? Sikre. Hvad betyder det? Ja, vi skal bare ligge og holde øje, sådan, så de andre kan komme helt skin over. Hvem er det, du holder øje med? Fjenden. Denne nat er den ellers så fredelige natur omkring Flynder Sø besat af fjendtlige tropper. Og her skal første batteri trænge igennem. Hvordan gik det med at finde vej? Ja, det kan jeg slet ikke huske. Jeg kan slet ikke finde nogen steder rundt. Jeg er simpelthen så træt, at Hvornår tog I afsted? klokken en gang i går formiddag. I går eftermiddag. Efter vi har løbet rundt i vores uniformer i varme. Rekrutternes første store øvelse, siden de startede i februar, var 4 døgn. Klokken er nu 4:30, og patruljen er nået frem til Flynder Sø. Paklæg og få en redningsvest på. Aftale paklæg, redningsvest på. Ned i bunden med. Og ned i bunden af... Hvis der er tårne, så skal vi være spændt fast, hvis vi nu tipper. Hvor skal I hen nu? Vi skal nok ud sejle en tur. Hvorfor fortsætter I ikke bare langs med vejen? Nej, det ved jeg sgu ikke. Vi skal prøve det. Hvor er det været? Den virkelige årsag er nu, at fjenden har lagt miner ud på landjorden. Så for at undgå at blive sprængt i luften, må patruljen tage søvejen. Wow, shit. Jeg er ikke lige fra en sejler. Jeg er gået noget små, så er det. Det er en utrolig vanskelig båd. Efter en sejltur på cirka 10 minutter når patruljen frem til den modsatte bred. Det er ikke fjenden, der står og venter her, men det kunne det lige så godt have været. Delingsføreren har ansvaret for, at patruljen er forberedt på den slags situationer. Det allerførste han gør, hver gang patruljen gør holdt, er derfor at sætte vagtposter ud. Man har i hver sin plads, og sådan, så man sikrer i en hel cirkel. Og kommer så fjenden et eller andet sted fra ud til regnen, så opdager man. Og så skyder man enten på dem eller melder det. Og mens de ligger her, står solen op. Klokken er 5, og det er ikke alle, der ser solopgangen. Øvelsen har indtil nu varet i 15 timer. Om kort tid skal rekrutterne tilbage til deres beredskabsområde. Men først skal nattens sidste forhindring overstås. Og nu lidt. Og Vangsgaard. En mand. Sikrer frem over broen. Skal du ud i bad? Nej, vi skal simulere et broen og springe i luften, og så skal vi over på den anden side, for at kan komme hjem og sove. Så der er jo lidt at kæmpe for. Bare røv, regntøj og gummisko. Hvor mange grader tror du vandet er? Det er koldt. Skal du bare dreje bil, eller hvad? Ja. Hvad skal du nu? Jeg skal over den der flod, den å der. Hvad sker der så, når du kommer over på den anden side? Så fryser jeg. Det her kaldes en regnslagsflåde. Man tager sit tøj og sit udstyr, snører det ind i sit regnslag og vader til den modsatte bred. Okay. Det var godt, de tisse vildt, vi har forbi sig. Klokken er nu 6 om morgenen. Der er påklædning i det grønne. Det kolde bad har gjort underværker. Jeg har sovet et par gange, som når vi har stoppet, men... Har du sovet, mens du lå på vagt? Nej, det går jo ikke. Den sidste vej, der skal findes, er vejen hjem. Øvelsens første lange nat er forbi. Velkommen til fronten. Det er kun en øvelse. Første batteri fra Skive Kaserne bliver uddannet til artillerister. Det er dem, der skyder med kanoner. Men før kanonerne kan skyde, må de have at vide, hvor de skal skyde hen.
Det job klarer observationstroppen og deres måleudstyr. De er de første ved fronten. Det er også dem, der er tættest på fjenden. Lige frem, lige frem. Kampvognsstikke, lige frem, lige frem. Har du den? Ja, jeg har den. Positionsretning. 20-80. 20-80. Har det. Det her, det er en laserafstandsmåler, som jeg kan ved hjælp af kransen hernede, så kan jeg se, hvilken retning der er derude. Og ved hjælp af selve laseren, så kan jeg afmåle afstanden ud til det mål, vi ønsker at beskyde. Når observationstroppen har beregnet, hvor fjenden befinder sig, sender de oplysningerne videre til skydecentralen. Alfa 111 skift. Skudorder og batteri fra 1-1 skift. 32-4. Jeg modtager en skudorder ud fra observatørerne og kontrollerer det, går ind på mit kort, sætter en nål i, kontrollerer det, og så giver jeg det videre til ham, der sidder ved datamaten. Jeg lægger så koordinaterne ind på målpunktet. Skydecentralen ligger ved kanonlinjen et par kilometer bag ved fronten. Det er herfra kanonerne får at vide, i hvilken retning de skal skyde. Men før de kan gøre det, må de vide, hvor de selv befinder sig. Helt præcist. Og det får de at vide her. Rekognosceringstroppen kommer til kanonlinjen før kanonerne. Ui. Ja. Yes. Ja. Vi skal have gyvepunkt. Ude midt på marken. Ja. Ude på hjørnet derovre. Jer to. Ja. Basen. 100 meter længere ude. Så laver vi en nedføring af kirken derude. Ja. Troppen har landmålere med, som finder ud af, hvor kanonerne kommer til at holde helt nøjagtigt. Vi er jo sådan set helt alene herude, når vi kommer ud. Hvad skal man så holde øje med? Vi har K5'erne til at sikre. Det er dem, der anviser kanonernes plads, når de kommer. Og de ligger oppe i skoven deroppe og holder øje med dem. Der er nogen herude. Og sådan her ser K5'erne ud. De sikrer det område, hvor målerne render rundt og måler. Det er vigtigt for, at måltroppen, de er ved at måle ind til, at kanonerne de kan skyde. Så det er nok vigtigt, at vi holder øje med dem, så de ikke bliver skudt. Når kanonerne kommer, bliver de vist til rette af rekognosceringstroppen. Derefter bliver det gjort klar til skydning. Det er vores sløringsnet. Når man ligger op over pjecen, så bliver man faktisk næsten helt usynlig fra flyet. Problemet med at skjule sig er, at fjenden gør det samme. Derfor bliver der holdt godt øje med dem. Det er mennesker ligesom os nærmest, kan du sige. Altså bare de er modsat. Ikke? I mellemtiden har skydecentralens datamater beregnet, hvordan kanonrørene skal indstilles og hvilken ladning de skal skyde med. Skudorder, batteri. Et batteri består af 6 kanoner. Min opgave det er, at de kommandoer kontrollerer, at det hele bliver udført rigtigt. Det kan for eksempel være, at det kommer over radio en skudorder. Så vil jeg sige panoramatal 32-82. Højdestilling 284. Og det lægger jeg så ind herovre på den her over. Jeg har siden her. Og så har jeg højden hernede på røret. Og det var så det, han tager, det lægger ind. Det er mig, der lader kanonen, så det gør jeg nu. Det første, han gør, er at lægge granaten op på ladeskinnen. Et hydraulisk rør skubber granaten op i røret. Og ladningen sættes i bag ved granaten. Så bliver bundskruen lukket, og et fingerrør sættes i. Så aftrækker snoren, sætter den på, og så siger jeg latch. Så er jeg klar til at skyde på ordre selvfølgelig. Der kan være 34 granater i hver kanon. Vi får dem uden spids. Og så får vi, eller brandrør, det får vi en kasse på sig selv. Men normalt så vil jeg nok stå ude bagved at lave det, hvis det var rigtigt jo. Fordi så er der ikke plads til det her, der laver på så meget andet. Og så hjælper jeg forresten også K3. Når han bliver træt i armene, de vejer rimelig meget, så overtager hans job, og så tager han mit job i stedet.
Sidste mand i kanonen er ham her. Ja, det er mig, der kører kanonen. Det vil sige, ligesom min bil. Drejebrættet og 30 speederen. Så næsten i hvert fald. Sidder du altid med hovedet udenfor? Ja, i fredstid gør man. Dette var en øvelse i taktisk fremrykning. Første batteri har nu været på kasernen i Skive siden marts. Til januar er de færdiguddannede artillerister. Over halvdelen af dem har meldt sig til at tage til Jugoslavien efter nytår. Det her er kommende danske artillerister. Det her er deres arbejdsredskab. Og det her er ikke længere øvelsesgranater. Det er den ægte vare. Tættere kan man ikke komme på virkeligheden. Det oplevede første batteri fra Skive Kaserne en kold fredag i oktober. Granaterne kan skyde helt op til 18 kilometer, så det er ikke nogen, man fyrer af i Skive. Rekrutterne må helt til Oksbøl for at opleve, hvad det egentlig er, de bliver uddannet til. Her er første batteri på øvelsen klar til kamp, en øvelse i stillingsindrykning. Batteriet i alt 6 kanoner kører frem ad en marchvej mod fjenden med en pansret mandskabsvogn i spidsen. Altså, i den her situation, der er det så, at der har jeg fået en marchvej, der går sådan herop igennem terrænet mod nord. Herop igennem der, ikke? Og så ved vi så, vores sortører, de er hernede i øjeblikket. Og det vi så kan forvente, det er et eller andet sted her. Der skal vi så finde et sted og gå i stilling og beskyde fjenden. Pludselig får de besked om at gøre klar til skydning. Det er vognkommandøren i den pansrede mandskabsvogn, der får ordren. Min opgave det er for det første at finde et sted på en mark eller lignende, hvor jeg kan komme til skud. Og det er sådan set det største problem. Altså, hvor jeg så skal lede på kort og så sige, om de der par meter fremme eller 500 meter fremme, der kan jeg finde et sted at komme ind. Og så det næste, det er så at finde retningerne. Vi skal skyde, til vi ikke starter helt grotesk i den anden retning. Kanonerne kører nu i stilling så hurtigt som de kan. Og det med retningen er temmelig vigtigt. Under øvelsen i klar til kamp sendes granaterne omkring 3 kilometer væk. Så der er god brug for måleudstyret i den pansrede mandskabsvogn. Når hele batteriet er i stilling, affyres første kanon. Der er kun gået få minutter siden skydeordren kom. Sådan! Nu affyres resten af kanonerne efterhånden, som de bliver klar. Skydning med rigtige granater kræver i sagens natur en meget stor grad af sikkerhed, og det sørger de her for. Sikkerhedspersonalet, eller jockeyhjelmene, som de også kaldes, tjekker, at kanonrørene er rigtigt indstillet. Det foregår med et kompas. Når man skyder på en afstand af flere kilometer, betyder en forkert retning på bare 1 kompasgrad, at granaterne slår ned uden for det aftalte nedslagsområde. Det er klar! Og mens de skyder videre, så lad os lige høre, hvad det egentlig er, der sker, når man affyrer en kanon. Okay, man sætter granaten an, og så kommer man en ladning op bagved. Det er sådan nogle små poser krudt. Og så har man så et fængerør. Den giver sådan en stikflamme, så der går ild i krudtet. Og så trækker man i snoren på slagmekanismen, så går der sådan en lille slagstift ind og trykker på fængerøret. Så kommer der så den ildstråle der går ild i ladningen, og så dannes der så tryk derinde i røret, og sender granaten afsted. Lad os se det en gang til. Kanonen er let. Her kommer skudordren. Her affyres kanonen. Ikke. Det er fængerøret sådan et som det her, der ikke virker. Fængerøret er det, der tænder ild til krudtet. Nu er et nyt sat i, og denne gang lykkes det.
Øvelsen i klar til kamp er forbi. Kanonerne rykker videre til en ny stilling. Det er noget helt særligt, der nu skal ske. Derfor kræver det visse forberedelser. Når kanonerne er gjort klar til skydning, bliver de kamufleret med sløringsnet. Og tro det eller ej, en stor kanon kan faktisk blive næsten helt usynlig. Men det er den ikke ene om. Kan de se kanonen? En af soldatens vigtigste dyder er tålmodighed. Det får rekrutterne at mærke nu. Heldigvis er der noget at fordrive ventetiden med. Hvad skal jeg spise? Vi skal have hakkebøf med kartoffelmos. Og der er andre end soldaterne, der skal fodres. Hvor meget benzin bruger sådan nogle køretøjer? Ja, nu skal jeg tanke 100 liter brom. Og det er en pæn slat. Og hvor lang tid kan det vare? Ja, det vil ende. Og der ender stig igen. Så det er brugt. Det her er forsyningstropperne. De sørger for mad, benzin og andre fornødenheder. Endelig sker det. Den røde ladning tages frem. Det er den kraftigste ladning, vi skyder med, i hvert fald i fredstid. Og det er også der, hvor vi skyder længst selvfølgelig. Men der kommer bundskruen. Jeg er ikke helt sikker, men jeg tror nok, det er 91 cm tilbage. Så er der rimelig... Så er det være rimelig trangt op der, når man står op ad hylden. Soldaterne bruger 3 slags ladninger. En grøn, en hvid og en rød. Indtil nu har rekrutterne fra første batteri kun skudt med den grønne og den hvide. I dag skal de prøve ladning rød 7. Den kan skyde op til 18 kilometer. Ladning rød 7. Ladning 7 rød. Ja. Kanonen er ladt. Der er kun ventetiden tilbage. Data til andet halvbatteri. 2, 5, 4, 3, 2, 1. Er du sindssyg, mand? Nå, der var tryk på. Og den frisyrer. Det er den samme slags granater, man skyder med hver gang. Det er brandrøret, den spids, man sætter på granaten, der bestemmer, om den detonerer i luften eller på jorden. Er det rød 7? Er det rød 7? Ja. Fin højde. Luk. Ja. Vi har jo sådan nogle, der... Jamen, jeg kan ikke huske, jeg er ikke så god til at huske, hvad det hedder, men der er sådan nogle, for eksempel, hvor de kan springe i luften, når de har haft et bestemt antal omdrejninger. Og så har vi også skudt en af i dag, det er sådan noget med nogle radiobølger og sådan et eller andet, så når den er et bestemt stykke fra målet, så springer den af sig selv i luften. Rekrutterne fra Skive har 200 granater, de skal affyre i dag. Bare en granat koster flere tusind kroner, så det er ikke noget, man gør for sjov. Men derfor kan det jo godt være sjov. Jeg synes, det er sjovt, at sådan giver sådan en lille sus, hver gang det skyder af. Det er det, man har gået og øvet sig på hele året. Så når der endelig sker noget med skarpskydning, så er det selvfølgelig, der er mere miljø på, end til hverdag. Vi springer lidt i tid. Dagens program er ikke forbi. Ventetiden bliver brugt på rengøring og andre vigtige sager. Men ude i mørket bliver der gjort klar til natskydning. Hvad er det der apparat kan? Det kan se temperaturforskelle ude i terrænet. Og det vil sige, for eksempel, hvis man kan se personel eller køretøjer derude, så kan man så se den varme, de har i kroppen, eller motoren på køretøjet. Hvordan kan man se, at folk er varme? Det kan man se, der er en speciel kontrast, hvor baggrunden den er så mørk, og så varmen, det er så rødt, det lyser op. Med dette apparat kan man altså finde fjenden, selvom det er mørkt. En anden måde at finde ham på er at skyde med lysgranater, som oplyser landskabet. Og med disse smukke billeder fra en verden, der egentlig handler om noget mindre smukt, nemlig krig, forlader vi første batteri fra Skive for denne gang. Derovre højre, skulder.